Velkommen til. Velkommen til den her debat om big data og hvad godt eller skidt det man kan gøre for Danmark og for demokratiet og for den offentlige sektor og for den private sektor. Mit navn det er Per E. Jeg har fornøjelsen af at være ordstyrer til det her CSC arrangement om big data. Og panelet det består i dag. Monopolet fristes jeg til at sige, det er det jo ikke, men panelet her i dag består af René Gade fra Alternativet, Torsten Schack fra Venstre og Jette Aagaard Madsen fra CSC. Jeg vil lige ganske kort starte med at ridse op, hvad jeg forstår ved emnet her i dag. Jeg har været lidt rundt og lytte, og nogle gange bliver diskussionen ret hurtigt afsporet derned. Jeg vil prøve at holde den lidt på banen af, hvad jeg tror det er, og for at I kan have et billede af det, så kommer det her mit billede af, hvad kunne det være for noget, vi snakker om med big data i det offentlige. Er det, at Google skal ind og løse vores opgaver? Nej, det er det ikke. Når jeg siger big data, så vil det forstår jeg sådan set bare, at der er flere data, der er flere informationer, end det vi har været vant til at rumme. Og der er i hvert fald flere, end dem, som vi kan processe med den menneskelige hjerne alene. Vi har brug for noget computerkraft i det. Et eksempel fra den offentlige sektor, det kunne være, at under et nyt sygehusbyggeri, så har man faktisk sat sensorer på personale, for de forskellige personalegrupper. I har sikkert lagt mærke til, når I har været på hospitalet, at der er en masse løbehjul, og folk løber frem og tilbage på de der løbehjul. Og det er jo fordi hospitalspersonalet, de går eller løber længere end fodboldspiller i en EM-kamp, og derfor har de nogle løbehjul. Hvad kan man gøre med big data? Jo, man kan jo finde ud af, når man bygger sit næste hospital, hvor skal rummene så ligge henne smart, for at folk skal gå mindre eller løbe mindre på deres løbehjul. Og det viser sig faktisk, at når man analyserer det, så har man kunne spare op til 12% af den tid, og det er ikke så let, som personale løber rundt. Så det er jo et eksempel på, hvad big data kan være i den offentlige sektor. Så kunne jeg nemlig godt tænke mig at høre som det næste, og lad os tage her fra jeres venstre over mod jeres højre side. René, hvad betyder big data for dig? Jamen for mig er det faktisk sådan, den er tændt, går jeg ud fra, ja. For mig er det lidt pudsigt at stå her i politik. Jeg har været her i et års tid, og så have den holdning, jeg egentlig har til big data i dag. Fordi jeg har altid været i reklamebranchen og i kommunikationsbranchen, hvor vi har i den grad udnyttet big data på alle mulige kommercielle måder og gået op i at samle permissions naturligvis for at få lov til at bruge de her data på en ordentlig måde og med værdierne i behold, men uden egentlig at skænke de ret mange tanker, hvad det var, at der egentlig blev brugt af private oplysninger, fordi vi gjorde det jo bedste mening, og der var styr på det. Så gik der et halvt års tid, før jeg kom ind i Folketinget, hvor jeg begyndte egentlig at sætte mig ind i sagerne, og jeg er stadigvæk lige så pro big data. Man skal bare huske på, at big data bare er en hel masse menneskers personlige data. Og derfor, så når vi driver rovdrift en gang imellem på at indsamle de her data, så skal vi sikre, at alle de mennesker, som faktisk ikke aner, hvad det er, de siger ja til. Vi bruger til eksemplet med, at der er ingenting som en gratis frokost. Altså, der er aldrig noget, der er en gratis frokost. Man betaler med sig selv, når man giver sine data væk og får et eller andet gratis. Og det er der, jeg står i dag. Big data, det er nøglen til rigtig meget. Internet of things, når vi taler om det. Det kan blive noget rod. Internet of Things, når vi sætter små ting på, der monitorerer vores færden, det kan give os en viden, som er helt umulig at opnå ellers, og meget, meget dyr. Så jeg er fuldstændig for, at vi skal ind og så se, hvad kan vi bruge det her til. Vi skal bare være opmærksomme på, at virksomhederne er langt foran borgerne i forståelsen af, hvad det her det egentlig er. Og der har vi en opgave som politikere at få folk dannet på den rigtige måde. Så jeg er egentlig meget pro, men vi skal sikre, at man altid giver en accept, når man indgår i de her forhold, hvor der er big data involveret, så man ikke bare leverer noget, uden at have fundet ud af, hvad det egentlig er, man siger ja til. Godt. Tak skal du have, René. Og Torsten, du har jo gang i dit eget lille big data-projekt her i dag. Jeg forstår, at det faktisk er paneldebat nummer 7 i dag, som du når. Sikkert. Og det er muligvis også mere end normal, man normalt kan rumme. Jeg håber også, at du rummer det her emne, den her paneldebat, Torsten. Hvad betyder big data for dig? Mit udgangspunkt er også, at det er jeg meget positiv overfor, og så skal jeg nok komme med alle de her forbehold og bekymringer og sådan noget, men ideen om, at de informationer, der er tilgængelige, at de bliver anvendt til noget klogt og noget fornuftigt, det har jeg sådan set svært ved at se noget principielt negativt i. Et af de steder, jeg efterhånden i over 10 år i Folketinget har oplevet som værende et af de største irritationsmomenter, særligt hos erhvervslivet, det er, når det offentlige beder om de samme oplysninger flere gange.
Når virksomhederne oplever, at det, man indberetter til Danmarks Statistik, det spørger Erhvervs- og Bygningsstyrelsen efter, eller så er der nogle andre, der også spørger efter det. Og der er sådan set glad for den nye fælles digitaliseringsstrategi, som regeringen har udarbejdet sammen med KL og Danske Regioner. Det er ikke fordi, det står sådan særlig eksplicit, men virkeligheden er, at det princip, der hedder once only, det er et for mig at se helt centralt element, at vi skal ikke bede virksomhederne om at give de samme oplysninger mere end én gang. Altså hvis det er afleveret til en offentlig myndighed, og der er en anden myndighed, der har brug for det, så må de finde ud af at trække dem fra den anden offentlige myndighed, uden at genere den pågældende virksomhed. Det er måske nemt nok, når det drejer sig om, hvad er lønsum, hvor mange antal ansatte er der, og hvor mange arbejdsulykker har I haft, hvad er dit energiforbrug og alt muligt andet. Det er klart, det bliver noget mere kompliceret, når det gælder dybt personlige oplysninger, man har som borger. For et eller andet sted er der jo altid den frygt, at oplysninger kan misbruges. Og derfor bruger vi faktisk relativt meget tid i Folketinget på at sikre, at den beskyttelse og den tryghed, der skal være omkring borgernes personlige oplysninger, at den bliver håndhævet meget, meget strengt. Vi har desværre set en række tilfælde, hvor dybt personfølsomme oplysninger er blevet lækket, at nogen har hacket sig ind, eller at nogen via dårlig adfærd i den offentlige forvaltning ved en fejl er kommet til at lægge nogle af de her oplysninger ud. Så det er nogle af de ting, som vi er nødt til at have med i diskussionen. Hvordan sikrer vi de nødvendige beskyttelser af personfølsomme oplysninger? For hvis det er på plads, så er der altså gode muligheder for at anvende data flere gange, bruge de data, der er tilgængelige, bedre end vi gør i dag, uden at det går på kompromis med borgernes retssikkerhed og beskyttelsen af personlige oplysninger. Og det er jo nemt nok at sige. Udfordringen ligger så i detaljen, men det er jo så i al beskedenhed bare det, René og jeg skal finde ud af. Lige præcis, og det kan jeg også love. Tak skal du have, Torsten. Og det kan jeg sådan set også love, at det kommer til at spørge lidt mere ind til. Jette, hvad tænker du, når du tænker på big data? Jamen, jeg tænker ufattelig store datamængder. Jeg læste, at vi sender 100 millioner e-mails afsted i sekundet. Der er 4 millioner Google-søgninger i sekundet, og der er 2,5 millioner Facebook-opdateringer i sekundet. Og dertil kan man føje GPS-registreringer og teleoplysninger og satellitinformationer. Så det er helt ufattelig store datamængder. Det tror jeg også, du sagde i din indledning. Så det er sådan det første, jeg tænker. Jeg læste et sted, at hvis man kigger på den datamængde, der er i dag, så er 90% af den datamængde var der ikke for 2 år siden. Så det er sådan virkelig, virkelig store datamængder. Og så tænker jeg muligheder, fordi at vi har så mange data om snart sagt alting, det giver jo virkelig store muligheder, og det har været brugt. Der har været rigtig mange eksempler fremme, hvordan det kan bruges i sygdomsdiagnostik til at analysere bivirkninger. Men man er også begyndt på mange andre områder. Jeg læste, at i London, der har man også sådan fuldstændig sindssygt tal, 30 millioner transporter om dagen. Og det kunne være, jeg tror godt, London Transport gerne vil vide lidt om, hvordan folk bevæger sig rundt. Og det kan man jo ikke i et normalt system analysere, men det kan man med nogle af de analyseværktøjer, der er i Big Data. Så jeg tænker rigtig, rigtig mange muligheder. Men der kommer også en tredje tanke, for der kommer lidt eftertanke, fordi jeg tænker også, når vi nu har de her muligheder, og vi laver beslutningsgrundlag og analyser og beslutninger på baggrund af de her analyser, så skal vi sørge for også være sikre på, at det er nogle rigtige beslutninger, vi tager. Og fordi det ikke er til at kontrollere for det menneskelige, for den menneskelige fatteevne, fordi vi ikke selv kan analysere det, de her store datamængder, så må vi være pokker sikre på, at det ikke er skæve data, at de er indsamlet på en forkert måde, at der er andre ting i vejen. Så det synes jeg også er noget, der melder sig en eftertanke, og jeg tror, at de her til højre for mig, de får travlt med at lave lovgivning og forholde sig til de her ting. Hvad skal big data? Hvad er grænserne for brugen af big data? Så. Yes. Tak skal du have, Jette. Det næste, man så kunne spørge sig om, det er, hvor er det, at de her store datamængder, hvor er det, de er relevant?
Og jeg gav jo selv et eksempel, der kombinerede sundhed og transport, har jeg nær sagt, sygehuspersonale. Du er også inde på trafikale forhold i London. Og hvis vi kigger ud på, hvem der gør noget herhjemme i Danmark, så starter det typisk, også omkring de her områder med trafik. Og måske nogle lidt ufarlige data. Er det ikke okay trods alt, at der er nogen, der ved, nogle beslutningstagere i det offentlige, der ved, om jeg bevæger mig fra A til Z, og hvor hurtigt det går? Men hvis big data skal skabe noget mere værdi end at regulere noget trafik på Bornholm eller igen København eller tredje steder, jamen så skal vi måske også ind nogle steder og debattere. Det kunne jeg personligt rigtig godt tænke mig. Debattere nogle steder, hvor det gør måske lidt mere ondt at snakke om et bedre beslutningsgrundlag. Og der kunne et frækt spørgsmål måske være til politikerne her i dag i panelet, om der er nogle steder, hvor I har truffet, ligesom nogen overhovedet, hvor I tænker, her har I været med til at truffe en beslutning, hvor I i virkeligheden godt vil se et lidt større og lidt bedre beslutningsgrundlag, før I som politikere, kom ind over der. Torsten, vil du lægge for? Jeg vil først lige sige, at bare lige, for jeg synes egentlig, det er ret centralt. Et godt eksempel, altså det er også fra transportområdet, altså rejsekortet. Det er jo helt vildt, hvad der kommer af data på den konto, som giver et fuldstændig kortlagt billede af enormt mange menneskers rejsemønster. Altså os, der pendler med DSB dagligt, vi oplever jo en gang om året, så står der en ung studerende på den station, hvor vi står på, og så skal vi huske at aflevere kortet, når vi kommer frem, og på baggrund af det prøver DSB at analysere nogle rejsemønstre nærmere. Men når rejsekortet, endnu en af de store offentlige IT-succeser, kommer til at virke fuldstændig, så kommer der en enorm datamængde, i min optik indbegrebet af big data, som kan bruges til at analysere, jamen, hvor er behovet, hvor er trykket helt præcist. Og på den måde kan vi få et mere kvalificeret beslutningsgrundlag, når vi skal lave en køreplan. Der, hvor jeg synes, vi mangler allerflest oplysninger om, hvad der virker, og det rammer måske min egen bekymring allerbedst, det er på hele socialpolitikken. Hele den kæmpe sociale indsats, vi bruger vel over bare for folk, der er socialt udsatte, bruger vi over 45 milliarder om året. Og helt ærligt, vi har stort set ingen evidens for, hvad der virker. Der bliver lavet masser af projekter, og man kan isoleret se noget, og det kan virke for nogle grupper og ikke for nogle andre. Og det er jo om noget de mest ekstremt personfølsomme oplysninger, vi har med at gøre, når det gælder socialt udsatte mennesker. Men tænk nu, hvis vi kunne sørge for at rense dataene med den enkelte person, men kunne prøve at sige, jamen hvad er effekten i forhold til, hvor tidligt griber vi ind? Sætter vi børnene i en plejefamilie? Kommer de på institution? Hvad skal der til for, at deres skolegang bliver en succes? Hvem er det, der kommer igennem en uddannelse? Hvem har et job? Hvem stifter familie? Hvis vi på baggrund af de ekstreme datamængder kan få en vished for, hvad der statistisk set virker langt bedre end andet, det vil kunne revolutionere vores socialpolitik, fordi vi er brolagt med gode intentioner og nogle sporadiske projekter, hvor vi har et lidt mere kvalificeret billede på, hvad der er evidens. Og det er i hvert fald et område, som for mig at se rammer lige ned i kernen af det her. Vi kender ikke til virkningerne, vi kan få det, og det er ekstremt personfølsomme oplysninger. Hvis det kunne lade sig gøre at få hul igennem der, det vil give et helt anderledes velkvalificeret beslutningsgrundlag på, hvad det er, vi skal gøre over for nogle af de mennesker, der lever på kanten af samfundet, nogle af de børn, der er vokset op med alle mulige kort på hånden om, at alting skal gå galt. Hvordan hjælper vi dem? Hvordan sætter vi rigtigt ind fra starten af? Det er godt. Tak for det, René. Har du et bud på, hvor big data kan bevæge sig ud af trafikken, har jeg nær sagt, for at fortsætte i det populære spor, og ind på nogle måske lidt mere farlige områder. Er der steder, hvor du føler som politiker, at her er vidensgrundlaget utilstrækkeligt for beslutningerne i dag? Jeg tænker egentlig, at ofte så er vidensgrundlaget til stede. Altså, så kan det være tidsmæssige årsager, eller fordi de ligger så spredt, at vi ikke kan få fat i dem. Og så ville det helt sikkert være bedre, som Torsten siger, hvis man kunne få en samlet pulje og trække dem fra. Men jeg begynder at få gåsehud, når vi taler om, at vi skal samle det hele, vi skal pulje det hele. Som bruger er det meget, meget bedre for mig, også som statsinstitution ville det også være meget bedre for mig, at det hele lå samlet. Men hvis man går med på præmissen om, at alting kan hackes,
så bliver det rigtig farligt, når vi har samlet det hele i en pulje, og vi kan spore det hele tilbage, og vi kan aldrig anonymisere data. Det er ved at lære af de dygtige mennesker, jeg taler med, der er specialister på området. Anonymiserede data, de findes ikke, fordi du kan altid gå 2-3 steder tilbage, og så kan du alligevel spore det til personen. Men hvis vi bygger systemerne op på en måde, så de rent faktisk er rene fra start, det er også det, du egentlig taler om. Altså, hvis vi kunne komme derhen, så er jeg faktisk ikke bange for nogen som helst områder, fordi så vil vi gerne blive klogere på alle mulige områder. Så jeg har ikke et eller andet specielt område, hvor jeg synes, det er farligt. Jeg synes generelt, at det er farligt at indsamle private oplysninger om nogen som helst på alle tænkelige områder. Omvendt så skal vi gøre det, så det handler om, at vi skal bygge de rigtige systemer. Og det er muligt, men det bliver rigtig dyrt. Ja. Så har vi jo så heldigvis en sponsor med i dag, kan jeg sige, René. Nemlig CSC, som har bedt om ordet. Og det er sikkert for at svare på det der med, at det ikke bliver så dyrt alligevel, hvis nej, jeg kender mig ret. Nej, det er det overhovedet ikke. Nej, det er det ikke, men du har markeret, Jette. Værsgo. Nej, men det er bare fordi, at det ikke bare er politikere, der skal få et bedre beslutningsgrundlag. Men man kunne også tænke sig, at embedsmænd fik et bedre beslutningsgrundlag. For eksempel kunne at tilsyn noget, der synes jeg ligger lige for, at man bruger big data til tilsyn. Altså for eksempel i fødevaretilsyn, vi ved, at der er en masse interne data, eller der er en masse interne data i Fødevarestyrelsen, men der er selvfølgelig også en masse omlysninger på nettet om brugeres reaktioner på dette og hin, hvordan de har oplevet at gå på en restaurant, om de er blevet syge, eller hvad ved jeg. Og i virkeligheden kunne man blive meget, meget bedre ved brugen af og inddragelsen af big data til at profilere de steder, hvor man har et problem med madhygiejnen for eksempel. Og det synes jeg da, at kunne effektivisere den offentlige sektor faktisk, så man bliver meget, meget mere målrettet, for eksempel i forhold til tilsyn. Ja. Så det var bedre beslutninger til embedsmændene også. Ja. Kunne man være fræk i forlængelse af det, du siger der, Jette, kunne man så være fræk at sige, at hvis vi bliver bedre til i hele den offentlige sektor, både som politisk grundlag, men sådan set også som styringsgrundlag blandt embedsmændene og blandt de udførende i den offentlige sektor, at vi faktisk kunne bevæge os hen mod en større retssikkerhed. Hvorfor? Fordi vi faktisk ved, hvem vi skulle føre tilsyn med, for eksempel. Altså, ligger der faktisk, og det her det er lidt omvendt slev af, hvordan datadiskussionen har været indtil nu på folkemødet, den er den del af den, som jeg har hørt, nemlig med, at det altid er en trussel mod retssikkerheden. Kunne man faktisk forestille sig, at det er bedre, at vi handler på et endnu mere oplyst grundlag, så vi ikke retter smed for bager, eller så vi ikke overser en smed, vi skulle rette, eller hvad man nu siger, men I forstår, hvad jeg mener. Altså, hvad siger politikerne til det? Ligger der også et potentiale i det? Eller skal vi holde os til, at privacy-diskussionen er den vigtigste i forudsætning for, at det her kan lade sig gøre? René? Jeg synes, at privacy-diskussionen er den vigtigste, fordi i det øjeblik, vi får konsensus om, at det godt kan lade sig gøre, og vi får fundet ud af, hvordan det skal være. Jeg har faktisk lært undervejs på det her folkemøde, jo mere jeg snakker om det, jo mere kalder det ligesom på, at jeg selv kommer med en løsning, og ikke mindst finansiering. Så det må jeg ligesom gå hjem og arbejde med, fordi det bliver det, vi... Fik du den, Thorsten? Ja, og det ligger på vores bord, ikke? Men i og med, at jeg faktisk synes, det er så fundamentalt, at vi kan få begge fløje i dansk politik, eller alle partier for at holde det uden fløje, alle partier er faktisk langt hen ad vejen enige om det her. Vi vil alle sammen gerne vækst på den ene eller anden måde. Vi vil alle sammen gerne sikre de her oplysninger. Systemerne er til stede, og det eneste sted, hvor jeg godt vil sådan sætte en lille tårn ind, det er, altså, der er måske nogle steder, jeg tror også, jeg sagde det sidste, jeg stod på den her båd, der er måske nogle steder i systemet, hvor det bliver rigtig bøvlet og faktisk lidt træls, hvis vi begynder at opbygge det her privacy by design system, hvor man skal til at hente data på en mere besværlig måde. Og der kunne jeg godt forestille mig, at man skal have nogle eksterne til at komme og hjælpe os med at vurdere, om det virkelig er det rigtige at gøre. Fordi ellers kunne jeg forestille mig, at der var et embedsværk, der i bedste mening, fordi de ville vide, at det både ville blive dyrt, og det også ville blive bøvlet, og de måske derfor ikke kunne holde, hvad de har lovet indtil nu, vil sige, ved I hvad, det holder vi os lige fra, fordi vi kan altså ikke opnå de vækstmål, hvis vi skal gøre det her. Det tror jeg, det er rigtig ærgerligt, hvis der sidder nogle stakeholders, der har nogle hæmmende overbevisninger, fordi at det faktisk vil blive rigtig, rigtig svært for dem at gøre det rigtigt. Så der skal vi på finde en eller anden måde at få dem hjulpet til at se, at det ikke er deres ansvar, det er en fælles beslutning. Ja. Thorsten? Altså beslutningsgrundlaget, det må jo være det, der er afgørende for dem, der træffer beslutningerne, og det er altså de folkevalgte og ikke embedsmændene. Så det er til det folkevalgte niveau, at det er afgørende, at der er et ordentligt beslutningsgrundlag. Jeg tror, jeg må konstatere, at min indsigt i det her er ikke stor nok til, at jeg tør sige, om det er det ene eller det andet. Der har jeg brug for et oplyst beslutningsgrundlag, om det er en mulighed. Altså, mit håb er selvfølgelig, at de grundlæggende retssikkerhedsprincipper, som vi på mange måder er meget fælles om i Folketinget, at de skal, altså, det er jo ikke nogen, vi har fundet på i en analog verden, og så skal de ikke gælde bare, fordi verden er blevet digital. Det er nogle grundprincipper i vores folkestyre, som vi skal stå vagt om.
Og det skal vi også, når det bliver digitalt. Og derfor har jeg brug for nogen, der kan detaljerne, nogen, der ved det, nogen, der kan sige, kan det lade sig gøre? Og hvis det kan, så er det fint. Og hvis alle advarselslamper kommer til at blinke med rødt, jamen så er det ikke en vej, vi skal gå. Altså, så mit håb er, at vi bliver præsenteret for modeller, der sørger for, at de grundprincipper, som vi står vagt om, de vil gælde fortsat, så vi både kan holde principperne og sikre den udvikling og den effektivitet og de muligheder, som vi også ved, der er der. Ja. Men hvorvidt det kan lade sig gøre eller ej, det der er nogen, der skal fortælle mig. Ja. Nu trænger tingens på. Er vi lige til det her, Jelle? Lige til det her. Fordi jeg vil bare lige sige, at retssikkerhed, synes jeg, i den her sammenhæng, for eksempel i tilfældet, eller eksemplet tilsyn, handler jo meget om den virksomhed, der får besøg, som følge af en big data-analyse, får adgang til det datagrundlag, der er årsag til, at man er blevet udvalgt. Så det handler jo meget om, at big data, selvom det er stort, så skal det grundlag, som der bliver truffet beslutninger om, det skal ligesom i dag også være synligt for den enkelte borger eller for den enkelte virksomhed. Ellers er der vel ikke noget problem med retssikkerheden. Hvis det er tilfældet. Ja. Og så René for en kort bemærkning. Og bagefter tager vi en runde på båden. Der er allerede en, der har meldt sig, og der er plads til flere mikrofoner. Eller der er i hvert fald plads til flere på listen. Så René, og så tager vi en runde. Jeg er egentlig altid fortæller for, at erfaring overvinder skepsis. Så jeg vil ikke sige, at det er sikkert det, jeg siger nu. Men jeg har alligevel en vis usikkerhed, om du har ret, Torsten, i at det er os, der sådan rent... Selvfølgelig er det os, der skal oplyse. Men jeg er altså lidt... Jeg tror, der er nogen i embedsværket og nogen i ministerien, der en gang imellem har nogle kræfter, som du kender meget bedre end mig, men som vi også lige skal have med på vognen, inden vi kommer i gang med det her. Og det var egentlig bare det, jeg ville sige, og så har jeg et dogme om, jeg skal huske at sige, at vi har i øvrigt brug for en IT-minister, hvis Torsten han skal føle sig rigtig oplyst, og et ministerium, der kan supporte ham. Og det er så sidste gang, jeg siger det i dag. Yes. Godt, lad os tage en runde på båden og på kajen. Ja, jeg har sådan set ingen tvivl om, at det kan komme til at virke med big data. Jeg har større tvivl om jeg tør give beslutningsgrundlaget i hænderne på embedsmænd og politikere. Fordi jeg har set, hvordan I bruger de modeller, der er i Finansministeriet. Altså, I tror på dem. Og I tror på dem ukritisk. Og hvis man nu har sådan noget som big data, så viser al erfaring, at der skal noget kreativitet til, eller noget design, noget skepsis, når man gør det. Jeg har set, at man i USA for eksempel, der bruger man sådan noget som big data modeller til at kategorisere sådan nogen, der skal dømmes ved retsvæsenet. Så hvis man opfylder bestemte kriterier, så får man en dom afhængig af statistikken for den type fanger. Så der er rigtig meget, jeg har rigtig meget skepsis for at lægge big data i hænderne på embedsmænd især, men også politikere. Jeg synes, sporene fra Adam og andre finansmodeller skræmmer. Yes, tak for det. Inge, vil du sende mikrofonen bag og op til Karin? Ja, vi tager lige et par spørgsmål, før panelet får lov at svare. Der heroppe. Kan vi få noget lyd på? Den er der, tror jeg. Okay, godt. Jeg vil godt lige en kommentar til det sidste med datasikkerhed. Jeg har selv arbejdet i flere forskellige kommuner, og her for et års tid siden skulle jeg lige bruge nogle, jeg tror det var nogle oplysninger, nogle grundoplysninger omkring noget skæld, og der går jeg altså ind og finder personfølsomme oplysninger, og psykologtest på børn og lignende på den pågældende adresse. Så jeg mener, problemet er der allerede i dag. Jeg tror, der er rigtig mange kommuner rundt omkring, hvor der ikke er styr på sikkerhed og data. Det var bare lige en kommentar. Ja. Så vil jeg godt lige være djævelens advokat og lidt drilsk også. Vi taler meget om sundhedsteknologi også, og nu er det store dyr i åbenbaringen. Og jeg kan se, at der er rigtig mange kommuner og større sygehuse, der opretter værksteder og ansætter mennesker. Og jeg ved dybest set ikke, er der ret meget andet robotstøvsuger og så et japansk toilet, hvor man kan blive skyllet og tørret bagi. Lidt sagt på den måde, at nu kommer der et nyt dyr ind på scenen, og så løber vi alle sammen den vej, og så bliver der bevilget penge, og alle løber efter det, og der bliver ansat folk. Og så går der et stykke tid, så går gassen ud af ballonen, fordi man er simpelthen startet med at kravle helt op på det eller øverste gren i træet. Den anden ting, det er, hvad bruger man de data til, man har allerede i dag? Vi hører jo om hjemmehjælper og læger og alt muligt, der skal indrapportere det ene og det andet, og jeg har også selv siddet og skulle indrapportere ting og sige, hvem pokker sidder på den anden side og bruger alle de der indrapporteringer, jeg laver.
Så der er masser af data, men er der nogen, der kan finde ud af at bruge dem til noget? Godt. Tak for det. Så hvis jeg sådan skal opsummere i forhold til panelet, så er der en frygt for, hvad data, som nogen, som måske maskiner, står og regner på, hvilken type beslutningsgrundlag, som det giver. Tak, fordi vi blev mindet om her fra Karin, om at der også er et organisatorisk eller rent menneskeligt aspekt af det her. Hvordan passer man på de data, der er? Jeg kunne godt hoppe ned i en diskussion om, at det er, hvordan folk lige får det gemt og opmærket i de IT-systemer, hvor du har fundet dem. Fordi det lyder ikke som om, at der er nogen, der har gjort det rigtige in the first place. Men også måske en appel om, sådan hører jeg det lidt, så må du nikke eller ryste på hovedet. Lidt en appel om at sige, kunne I ikke starte med de data, I har i virkeligheden? Og arbejde videre ud fra det, således at brugen af de data, der er i den offentlige sektor, er der ikke også et kæmpestort potentiale for at bruge dem. Så det var en håndfuld spørgsmål til panelet. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har lyst til at tage et eller flere af den. Jette? Jamen, jeg vil godt kvittere for det spørgsmål, eller en kommentar omkring skepsis. Den har jeg også lidt selv, det må jeg indrømme, og det var derfor, jeg sagde, hvad jeg gjorde indledningsvis. Jeg har et eksempel, som jeg fylder mig lidt med skepsis. Et universitet i USA, jeg tror, det er Georgia State University, var en af de første til at bruge big data i forhold til, hvordan deres studerende klarede sig. De overvåger 800 parametre dagligt for hver studerende. Og det er sådan helt almindeligt, om de har husket at melde sig til eksamen og sådan noget. Men det er også at lave simuleringer, om man tror, at de vil bestå eksamen. Og jeg har ikke noget svar på det, og ikke, jeg tænker stadigvæk i virkeligheden, er det sådan et universitet, jeg gerne vil gå på, eller sende mine unger på, hvor man bliver egentlig overvåget så meget. Men igen, så kommer der sådan, så melder der sig, at det er også en succes, fordi de har faktisk fået deres beståelsesgrad er væsentligt op, og nogle af de udfordrede grupper, de marginale grupper, er blevet meget bedre til at bestå eksamen. Så igen, det er sådan på den ene side, på den anden side, men jeg synes, det er noget, og derfor synes jeg virkelig, det er et spørgsmål, som politikerne bør og alle os andre, vi bør diskutere. Vil vi virkelig have sådan et universitet, hvor vores unger bliver dagligt målt med 800 parametre? Jeg synes, det er et godt spørgsmål. Så. Ja. Og Torsten, du har også et svar. Ja, til det konkrete, så synes jeg ikke, der kan... Jeg har svært ved som liberal at se, at det giver mening, at universitet skal overvåge deres studerende med 800 parametre for at finde ud af, hvordan de bedst muligt kan hjælpe dem. Men de bliver, altså, de har en bedre gennemførelsesprocent. Hvis du som studerende siger, det er ok, at jeg stiller alle mine data til rådighed for, at universitetet bedre kan tage hånd om det. Jamen, hvis folk frivilligt gør det, så er det en helt anden sag, end at du er tvunget til det. Jeg ved ikke helt om diskussionen omkring Finansministeriets regnemodeller nødvendigvis sådan skal være retningsgivende for vores stillingtagen til det her spørgsmål. Men jeg synes, det er et eksempel omkring, at man bruger det her til at afgøre et skyldspørgsmål. Det synes jeg jo er skingrende vanvittigt. Altså, der er det jo netop, at vi skal have... den menneskelige vurdering. Altså et skyldspørgsmål kan jo, i min optik, jo aldrig afgøres andet end af rigtige mennesker, ikke? Og det samme, hvis det er strafudmåling, der ligger tilbage, til grund for spørgsmålet, så må det være en menneskelig vurdering. Det kan ikke være anderledes. Udfordringen omkring det her med, hvorfor bruger vi ikke bare de data, vi har i dag? Det er vel, at på en lang række områder, der må man ikke. Fordi de er afgivet til et formål, til én myndighed, og det kan så godt være, at du så har stødt på et eksempel, hvor du har haft adgang til data, du absolut ikke skulle have haft. Og det skyldes jo så en sikkerhedsbrist et andet sted. Og det er jo så måske det, der er årsagen til, at skal vi tillade det her i større omfang med udveksling af data, så kræver det jo i hvert fald en helt anden sikkerhed, end den du har oplevet i den konkrete sag. Og... altså historikken på det her område med hvad man kan frygte, altså der kan jeg da sådan gå tilbage til min anekdoter fra min tid i VU. Og det var så en beslutning, der blev truffet, før jeg nu var aktiv i Venstres Ungdom. Men i midten af 80'erne, der var Venstres Ungdom meget imod dankortet. Tænk, hvilke oplysninger kunne falde i hænderne på fremmede magter. Og det har vi sådan set virkelig underholdt hinanden meget med og grinte af de der gamle tosser før os, der har været så reaktionære.
Men det var jo lige indtil at Se og Hør så begyndte at gøre det. Det var ikke fremmede magter, men det var så Henrik Qvortrup eller hans blad, der så lige pludselig stod for det. Det synes vi jo heller ikke var særlig optimalt. Og det er vel jo hovedet på sømmet i forhold til, at alle data, der ikke beskyttes godt nok, er farlige. Så forudsætning nummer et for, at vi kan gøre brug af det i højere grad, det er, at sikkerheden er til stede. Det var dem, der brugte dem. Og i virkeligheden var det måske nok mest af alt et eksempel på det, som der også blev nævnt her fra Karin før. Nemlig, at de personer, der har tilgang til data, hvad enten de ligger i papirer, eller de ligger som data på en computer, på en server et sted, så er der en menneskelig faktor i, at dem, der har en adgang til det, de kan komme til at sjuske med det. Jeg kender en vicekommunaldirektør, der aldrig blev kalif i stedet for kalifen, blandt andet fordi hun lagde en stak med personfølsomme papirer, dengang printede man, og man havde det i nogle omslag, og så lagde hun dem på sin bil, og så kørte hun hjem. Det var ikke en særlig god idé, men det var analog data, så at sige. Det her, det var papir, der var ikke blevet digitaliseret noget som helst på de her sager, men personfølsomme data blev spredt. Jeg er godt klar over, at når vi så har den i store databaser, kan man så hurtigere sprede andre ting. Men det, der i hvert fald er der, det er den menneskelige faktor, den er der under alle omstændigheder. Der er en markering mere hernede, hvis vi kan få mikrofonen ned. Den virker. Det var faktisk en perfekt forlængelse af det, nemlig den menneskelige faktor. Hvordan klarer vi den? Skal vi til at skole alle vores offentlige ansatte langt bedre nu her i, hvordan at håndtere data? Skal vi starte alle i folkeskolen? Er I villige til at afsætte penge til det? Det er primært til politikerne. Yes, et kort og præcist, forbilledligt kort og præcist spørgsmål fra båden. Og René, du har straks markeret. Ja, der er flere facetter i det, fordi man kunne godt have det som fag i folkeskolen. I Alternativet tror vi mere på, at vi skal have en eller anden, altså selvfølgelig en generel dannelse, og det skal ligge i alle fag, men vi vil også godt have et fag, ikke nødvendigvis programmering, men altså, hvad det nu end skal hedde, så kunne man godt have et fag i folkeskolen, der havde med det her at gøre, dannelsen, programmering, whatever det nu skulle være. Men et eksempel, jeg gerne vil komme ind på, var det lidt svar? Nej, hvad er det, jeg mangler i svaret? Ja, undskyld, præcis, ja. Og der tænker jeg faktisk, at man godt kunne gå ind og se på, hvordan man gør med andre håndværk. Det bliver en frygtelig dyr løsning, indtil vi har den rigtige. Men altså at sige, du skal have en licens til at gøre det her. Du skal have et bevis for, at du må håndtere den her. En elinstallatør skal ligesom have bevis, at det kan han finde ud af. Så er der mange forskellige facetter. Og det der kørekort, altså der tror jeg, der er nogen af dem, der arbejder i det offentlige, så sidder og tænker, hold det op, der er mange mennesker, der skal igennem det her kørekort. Men så må man jo finde nogle niveauer. Men altså for, at man sidder og behandler sådan nogle data her, og man faktisk finder ud af, at de her store skandaler, vi sidder og kløjes i, og pludselig så er skat noget, vi ikke tror på længere, selvom vi faktisk har et ret godt skattesystem og meget digitaliseret, så er det ofte nogle personlige fejl, fordi der er noget, der har været connected, der ikke måtte være connected. Og det synes jeg faktisk, det kunne være en god løsning at så sige, at vi skal have et kørekort til det her, om ikke andet for at skabe bevidsthed om det. Og det, selvom det er lidt ligesom det der med at forsikre systemerne og lave dem rigtigt fra start af, det er en ordentlig en at gå i gang med. Men det er lidt vanvittigt jo, at man kan forårsage så store misære bare ved at lave sådan nogle små hovsafejl. Ikke? Så en uddannelse i det, jeg har den ikke selv. Og jeg har selv arbejdet i en IT-virksomhed, hvor vi også havde mange data. Jeg holdt mig så bare fuldstændig fra at røre ved dem. Men altså, det er jo ikke alle, der kan være så heldige. Så der er et aspekt med færdigheder, og der er et aspekt med dannelse, hører jeg i den her debat. Jeg synes, der var en mere, der markerede. Yes? Ja, jeg har allerede mikrofonen. Jeg synes, en del af jeres diskussion rammer ret meget ved siden kan af. Kan du tale højere? Jeg synes, en del af jeres diskussion rammer ret meget ved siden af, i hvert fald hvad jeg opfatter som big data. Torsten, dit eksempel i starten, det kan man sagtens. Altså allerede nu kan du trække administrative data om alt gennem Danmarks Statistik. Alle de berøringsflader, man har med den offentlige sektor. Der er forskere og økonomer på Københavns Universitet, der kan modellere risikoen for, at man ikke tilbagebetaler sin lån ud fra børns fødselsvægt. Det er data, man har adgang til. Alle, der har forskerdata til Danmarks Statistik, til de relevante registre, kan gå ind og gøre det. Man evaluerer forskellige uddannelsesindsatser ud fra det her. Det er en diskussion, der foregår. Altså, er det ikke ting som antiterrorisme, vi skal snakke om? Er det ikke ting som, hvorfor kan skat ikke bruge big data til at undgå, at man bliver ribbet for 9 milliarder kroner i udbytteskat? Altså, det er at kombinere data for forskellige datakilder, som vi ikke allerede ejer i den offentlige sektor. Fordi det her, det ligger i Danmarks Statistik. Det kan vi sagtens bruge. Danmarks Statistik bliver bedre og bedre til at beskytte det. Der er flere og flere, der får adgang,
Og det synes jeg, man gør rigtig godt. Altså, der kan være problemer. Det er der også. Men jeg ser det mere som den anden side. Altså kombinere data fra forskellige steder. Ikke kun kvantitative data, også kvalitative. Hvordan koder man det op? Hvordan har man systemer til at træffe? Altså det er ikke datamængder, der er et problem. Det er simpelthen evnen til at analysere det. Det er platformen til at analysere alle de datamængder, der er, og træffe beslutninger på basis af det. Det var måske ikke så meget et spørgsmål, men kommentar. Det var en rigtig fin kommentar, vi fik der fra Karin. Altså, jeg bliver nødt til lige også at komme med en replik tilbage, sådan lidt fagligt. Altså, der er jo en række data, som man netop kan tilgå forskningsmæssigt, men ikke i beslutningsøje med. Så det er jo en del af de ting, der bliver sagt. Altså, og så er jeg jo øvrigt enig i fagligt, at det, der jo ligger i at skabe den store værdi, det er at bringe nogle nye datakilder ind. Mit eksempel der fra indledningen i det var, hvad nu hvis man i stedet for bare går rundt og kigger på, at de kører på løbehjul på hospitalerne, for det gør de. De kører rigtig meget på løbehjul på de danske hospitaler. Så faktisk få nogle data om, hvad er det for nogle strækninger, de går, og kan vi indrette det anderledes? Det var nogle nye sensordata. Behøver vi så bagefter at have overvågning på de her folk bagefter, så vi kan se, hvor længe de er på toilettet også? Nej, det gør vi ikke. Og skal vi skynde os at slette dem? Ja, det skal vi også. Så ja, selvfølgelig handler det også om at bringe nye datakilder ind i forhold til det. René? Og der nærmer du nærmest kunstig intelligens, tænker jeg. Det er jo overbygning på det her. Altså en ting er, at vi taler big data, men det er jo crunching af det, og det er forståelsen af den, som er super væsentligt, det der kan bringe os videre. Jeg var i en debat i går, hvor jeg var lige ved at komme på glatis, fordi jeg sagde, at på et tidspunkt, så kunne det godt være, at der var noget kunstig intelligens, der træffede bedre beslutninger, end vi gjorde, altså i Folketinget. Og så har vi stadigvæk behov for det her personlige element ovenover, men stadigvæk, det er jo evnen til at få noget ud af det. Den IT-virksomhed, jeg kom fra før, når vi gik ud og solgte systemer til nogen, så havde de havde jo alle data tilgængelige. De forstod dem bare ikke, og vidste ikke, hvordan de skulle kombinere dem. Så jeg er fuldstændig enig, men jeg tænker, at det level, som jeg i hvert fald opfatter dig også taler om, det er, altså hvor meget vil vi give lov til at krydse data? Altså det er jo den her med permission, der er det store problem. Men jeg er fuldstændig enig i din pointe. Yes. Jette, du har også en kommentar? Jamen det har jeg, fordi det er jo problemet at samkøre data i det offentlige. Og jeg synes, et godt forslag, som I kan tage med hjem, det er, at jeg synes, vi skal lave et som forsøgsbasis. For i virkeligheden, det her big data er jo et eksempel på, at vi ikke ved, hvad vi ikke ved. Og derfor, vi ved ikke rigtigt, hvad det er for nogle analyser, vi virkelig kan få effektiviseret den offentlige sektor på, og så videre, så videre, så videre. Så jeg synes, vi skal lave et datalab, hvor vi putter alle offentlige data, eller så mange data, som vi nu kan samle sammen, anonymisere det, der skal anonymiseres, og så begynder at spørge, lave nogle teser. Hvad vil vi gerne vide? Hvad er det for et beslutningsgrundlag, vi tror, vi kan få ud af den her store pulje af data. Men det skal være en forsøgsordning, fordi der er jo noget lovgivning, der skal justeres, så vidt jeg ved. Det vil være et forslag, som jeg synes, I skulle gå hjem med. Altså, jeg synes ikke, vi skal gå hjem med det, Jette. Jeg synes, vi skal tage det her. Fordi de to væsentligste debattører, politiske debattører, på lige nøjagtigt i det her emne, er vi jo heldige at have med os, som bor på båden her. Så det fordrer jo så til gengæld, René, når nu har du købt ind på den. Det fordrer jo så et svar fra jer to hold. Jeg kan se, Torsten, du er klar. Jamen, så ville det jo være mærkeligt, hvis ikke man i bedste folkemøde ånd ville sige, det lyder faktisk spændende, og det mener jeg faktisk helt oprigtigt. For jeg tror, der er, altså også lidt for at replicere på den kommentar, selvfølgelig handler det jo også i høj grad om at tilvejebringe data på ting, vi ikke ved noget som helst om i dag, uden at det ender i det her overvågningscirkus, hvor det jo er super fornuftigt at have styr på, jamen, hvor er folk henne på et hospital, hvor lang tid spilder de af hinandens tid, fordi de står og venter på en, som hænger fast et andet sted. Det tror jeg, alle synes er en god idé, men hvad med de data, man så får med ved en fejl, havde nær sagt? Hvordan undgår man så, at de bliver misbrugt? Men det synes jeg, der lyder som et godt forslag. Lad os kigge på det. Jeg vil godt, René, vil du have en replik til det også, eller siger du bare ja? Selvom jeg sagde, at jeg ikke kom til at nævne det igen, så vil jeg bare igen nævne, at det kunne jo være fantastisk, hvis vi nu havde et IT-ministerium eller et digitaliseringsministerium. Det kunne jo være ministeren, der stod her ved siden af mig i det fremtidige. Hvor vi rent faktisk havde et embedsværk og nogle dygtige, kompetente mennesker, der kunne fostre de her ambitioner, så vi ikke kun talte enkelt lovgivning på området. Og det ved jeg godt, vi ikke kunne gøre. Men i hvert fald kunne komme længere op på ambitionsniveauet og så sige, hvad er visionen for Danmark rigtig mange år frem i tiden. Så det er mit svar. Jeg er fuldstændig på Torsens linje. Vi vil rigtig gerne arbejde videre med det, men altså et IT-ministerium kunne da være fantastisk. Et IT-ministerium og en datalov, hører jeg faktisk næsten. Torsten René. Som minister. Og Torsten som minister. Yes? Ja, nu er det blevet nævnt. Jeg tror ikke, vi mangler data nødvendigvis. Jeg tror, vi mangler lovgivning til at bruge dem i det offentlige eller i det hele taget.
for at samkøre, for det hjælper ikke noget, vi samler mere. Undskyld, kan det blive lidt højere? Vi samler ikke nødvendigvis. Vi behøver ikke at samle mere ind. Jeg tror, vi har masser af data, man mangler lovgivning til at køre dem sammen og bruge dem i de big data sammenhæng, altså analyse sammenhæng. Og så tænker jeg på, nu nævner I rejsekortet, det er jo private operatører. Så hvor går grænsen? Vi har solgt Dong, eller Dong er et børsselskab, hvis vi skal have energidata ind. Hvor er grænsen mellem private og offentlige data i dag? Ja, tager vi, mens vi tænker over den, den var ikke helt nem at svare på, så tager vi et spørgsmål mere. Ja, der er en her, og så bagefter er der et spørgsmål heroppe. Så. Goddag, jeg hedder Nikolaj. Højre op. Goddag, jeg hedder Nikolaj, og jeg beskæftiger mig, jeg er journalist og har beskæftiget mig med det her spørgsmål, men jeg vil gerne stille det som privatperson. Og det er, at min tiltro til det offentliges evne til at sikre mine data, jeg kan nævne i Fling, CSC-sagen og kørekortregisteret og sådan nogle ting. Hvordan vil I politisk sørge for, at der kommer styr på tingene? Yes, tak for det. Så der er offentlige og private data. Giver du sådan mikrofonen højere op? Offentlige og private data, og der var sikkerheden omkring det, vendte vi tilbage til. Og et tredje spørgsmål vil være? Ja, det går ud på, at og det offentlige entrerer hyppigt med CSC og andre. Og det er jo så firmaer, der er i fri handel. Så en dag er de dansk, i morgen er de amerikansk, i overmorgen er de kinesisk. Og de data bliver jo ikke slettet, når de går fra selskabsejer til selskabsejer. Hvordan sikrer vi de data faktisk, som man har entreret som den danske stat omkring danske borgere, pludselig ejer kinesere? Yes, det var tre spørgsmål, hvor vi vender tilbage til temaet om sikkerhed. Hvad er offentlige, hvad er private data? Kan man have tiltro til, at det offentlige bevarer ens data, som det skal? Og hvad nu med det her aspekt mellem, at IT-firmaer de skifter ejere og måske også nationalitet, så at sige? Kineserne kommer også på det her område. Er der en fra panelet, der gerne vil svare på det? Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Jamen, det er jo sådan, at der er noget, der hedder en krigsregel, hvor de fleste af vores kontrakter er underlagt en krigsregel, og det betyder, at uanset hvad der sker med CSC eller IBM eller KMD for den skyld, data skal blive i landet. Så den er sådan set ikke længere. Vi lever op, det gør alle andre IT-leverandører, jeg kender, vi lever op til vores kontrakter. Så jeg forstår ikke helt baggrunden for spørgsmålet i virkeligheden. Som vel er en frygt for, om man nu gør det, men tak for præciseringen, Jette, for at det faktisk er kontraktligt reguleret i dag. Der var lige to markeringer, og så har vi en kø på mikrofonen, men den skal nok nå rundt igen. Torsten? Jamen det interessante er jo, at folk er jo faktisk mere tilbøjelige til at acceptere og aflevere en lang række oplysninger til private selskaber. Alt hvad folk klikker OK på, når de installerer alt muligt på deres devices, og hvad de i øvrigt giver adgang til, at ejere af forskellige services, de har adgang til, det er måske langt mere personfølsomt, end folk egentlig går og tror, og det er jo ekstremt værdifuldt for dem, der sidder på det. Men altså et eller andet... Det er rigtigt, men jeg er overrasket over, hvor ukritisk det bliver modtaget. Og det er klart, at når du er forpligtet til at levere oplysninger, det offentlige har har et monopol på adgang til dine ting, så har du også en helt naturlig berettiget forventning om, at dem passer vi på. Tænk, hvis folk sådan efter for godt befindende kunne slå op i kriminalregisteret og se, hvem har alt muligt stående på deres straffeattest, hvem er i psykologbehandling og alt muligt andet. Det vil jo være exceptionelt krænkende, og særligt fordi man ikke har valgfriheden. Og derfor er det nødvendigt at indtænke sikkerhed på en langt bedre måde end i dag. Og jeg tror, vi kan give hinanden håndslag for, at nu vil vi have det bedste af det bedste, og ingenting må gå galt. Jeg er jo med på, at risikoen for en fejl 40, den vil altid være til stede. Og det kræver virkelig et ekstremt højt beskyttelsesniveau, at de oplysninger, der så er tilgængelige, på tværs måtte vi blive enige om, at det er en god idé, at det nødvendigvis ikke betyder, at den enkelte frontmedarbejder lige pludselig, som skal se på ens boligsikring, bum, der står lige i øvrigt, at skylder du for en psykologregning. Altså, at de oplysninger, der er tilgængelige på tværs, alligevel er
restricted i, hvem det er, der kan trække på dem, således at det niveau, der skal til, er så højt klassificeret sikkerhedsmæssigt som muligt. Men at give en stålsat garanti på, at der ikke kommer til at ske fejl, altså jeg vil være fuld af løgn. Jeg er enormt håbefuld, og jeg vil gøre alt, hvad der står i min magt for det. Men sikkerheden er ikke stærkere end det svageste led, og derfor handler det om, at der, hvor det svage led er i størst risiko for, der er det på mindst muligt niveau og med mindst mulig risiko til følge. René? Et enkelt svar. Jeg ved ikke, om det er mig, der tager fejl, men jeg har det jo sådan, at hvis det nu er et amerikansk eget selskab, og så er der et datterselskab i Danmark, så har jeg forstået det sådan, at i en meget, meget tilspidset situation, så kan vi ikke gøre noget, hvis staten, som ejer datterselskabet, rent faktisk kræver at få udleveret data. Det er en meget tænkt situation. Jeg tror ikke, det kommer til at ske, men det er jo noget af det, jeg hører, er angsten her. Så i forhold til Nikolajs spørgsmål, nogle gange så er det stærkest, hvis det kommer sådan helt åbent og simpelt, som det er her, ikke? Fordi jeg mener jo faktisk godt, at vi kan sikre det der. Jeg mener, som jeg også har sagt tidligere, at hvis vi insisterer på, og det er på visionsniveau det her, fordi det bliver så enormt tungt at gøre, men at det hele skal opbygges fra bunden efter privacy by design, og insisterer på, at det er måden at gøre det på, så bliver det dyrt til at starte med, men som jeg også sagde i går hernede, det kan blive en eksportvare, at Danmark er dem, der insisterer på at gøre tingene på den rigtige måde, ligesom vi har menneskerettighederne, som vi overholder. Hvis vi gør det her, og hvis vi insisterer på det, så er det muligt. Teknologien, har jeg hørt, skulle være til stede, så lad os sige, det er den ikke, det er den om 3 år. Men hvis vi begynder at arbejde derhen imod nu, det er den eneste måde, man kan komme hen imod noget, der nærmer sig en garanti, tænker jeg. Fordi vi kan blive hacket, og vi vil blive hacket, medmindre man gør det på den måde. Yes, og der er et spørgsmål mere fra Karin. Ja, jeg hedder Benny. Jeg har arbejdet med elektroniske patientjournaler i mere end 20 år. Ikke konstant, men har dog været involveret i den slags. Og jeg må sige, at det man ser, der bliver indført på nuværende tidspunkt, eksempelvis det sidste eksempel ud af mange er Herlev Hospital, er alarmerende, utilstrækkeligt, utidssvarende og løsningsmæssigt totalt overraskende, hvordan man dog kan finde på at dels indføre noget, som ikke opfylder opgaverne, og dels har et system, som er så gammeldags, som det er. Eksempelvis også sundhedspersonalets adgang til den enkeltes data. Det er vist nok sådan i øjeblikket, at alle sundhedsarbejdere i en region i princippet har tilgang til dine data. Du skal ind på sundhed.dk og tjekke noget fra, for at være sikker på, at den tilgang ikke bliver givet. Det, jeg prøver at adressere her, det er, hvordan systemerne er sat op. Man er nødt til at give den nuværende teknologi en chance ved at kigge på, om man ikke skulle arrangere systemet totalt anderledes. Sådan så det er den enkelte, der i meget højere grad bestemmer og afgør, hvornår og hvem der skal have tilgang. Og det har vi jo med vores bankkort osv. Den vej rundt vil jeg meget gerne have, at man kigger på sagerne, fordi så stiller det sig på en helt anden façon, end hvis man accepterer, at nu er de store databaser der, og jamen, så gør vi jo bare det. For i systemet er der jo en vis udstrækning beklagelse over, at det er skide besværligt, og kan man ikke det, og nu man ikke det, og så videre, og så videre. Og i den proces, der sælger man jo den enkeltes rettigheder. Så et forslag om at vende det om, således at man aktivt skal give tilsagn, før data kan deles. Er det rigtigt forstået? Ja, det vil jeg sige, det er vel hovedbudskabet i den lange sætning, jeg sagde. Ja. Tak. Er der et spørgsmål mere, mens mikrofonen er ude? Ja, det er der heroppe. Kan vi få mikrofonen frem til masten? Er Inge, hvis du vil, min matros er på vej. Tak. Jeg hedder Claus. Det forslag, du lige kom med før her, det fremsatte Marianne Dahl Steensen fra Microsoft tidligere i dag, nemlig tanken om, at alle vores data på én konto, som er vores konto, hvor vi så kan se, hvilke offentlige myndigheder, der kan tilgå den, hvor vi selv kan vælge at dele den med private, og der er måske spørgsmål, om man kan sige, vil du vælge at dele eller ej, ligesom man kan deltage i forskning osv. Men tanken om at vende den om, i stedet for, at der ligger hos den ene styrelse, hos den anden styrelse, vi aner ikke, hvor alle de data ligger, så er der et datasted for firmaer og for personer, hvor vi har de data,
og så kan vi selv se, hvad der sker med dem, og vi kan selv give adgang til dem, hvor vi har lov til at give adgang. Jeg er med på, at staten har lov, og offentlig myndighed har lov til at kigge på en del. Mm. Så et meget konkret forslag her i anden ombæring om, kan man da ikke få sine data til at ligge et sted, og hvor man så der kan administrere rettighederne til de her data, måske afhængig af ens livssituation og meget andet godt. Ja, nu har I jo været ret hurtige, synes jeg nok, til at købe ind på konkrete forslag. Så er det her også en, som I tager med hjem fra folkemødet? Og så kan jeg jo bagefter spørge, om det er muligt, Jette. Men jeg synes, det er et politisk spørgsmål først. Jeg får at tage de to spørgsmål. Altså, eksemplet med de elektroniske patientjournaler. Hvis du siger, at de er meget, meget langsomme at arbejde med, så er, kan man sige, alle alarmklokker i forhold til, at noget kommer til at gå galt, er jo så bare tændte. Altså, nogle af de eksempler, man har, jeg er blevet præsenteret for, er jo, at det tager simpelthen for lang tid for den enkelte ansatte at logge ud af et system, og det næste, der skal logge ind, så bruger vi bare det samme logge ind alle sammen. Og så kan vi have nok så veldefinerede brugerrettigheder og alt muligt andet, men hvis man slækker på sikkerheden i dagligdagen, så går det galt. Og det er jo ikke sikkert, at det ved den enkelte medarbejder jo godt er forkert. Og der står sikkert også en leder, der siger, fy, det må du ikke. Men hvis det bliver et frustrationselement, en tidsrøver at overholde det, så går det galt. Så der er der bestemt nogle erfaringer at tage. Og så spørgsmålet er, altså skal man have oplysningerne om sine egne data selv? Altså, det synes jeg jo som liberal lyder rigtig interessant, at ejendomsretten over mine oplysninger, det er mine. Og så må jeg jo, ligesom jeg giver Facebook og Google adgang til alt, hvad jeg går og laver, så kan jeg overveje, om jeg vil lade de offentlige myndigheder gøre det. Så grundtanken tiltaler mig egentlig. Jeg kan slet ikke gennemskue, hvad konsekvenserne af det bliver. Og spørgsmålet er, om det så vil afskære nogle af de muligheder, der ligger i Big Data, hvis folk så skærmer dem. Men omvendt, altså hvis det er et og folks naturlige skepsis over at lade alle mulige personlige oplysninger, som det offentlige har, være tilgængelige, og man så muligvis afskærer sig fra nogle tilbud, nogle muligheder, så synes jeg jo, at det er vel den mest oplagte til at træffe den beslutning. Det må være individet selv. Yes, René? Forslagene nærmer sig jo i højere og højere grad den opfattelse, jeg har, hvad privacy by design egentlig er. Altså, at du har data liggende separat, som du kalder på. Og når sundhedsvæsenet skal bruge data om mig, så skal jeg give accept på hver eneste gang, at den separate data må de få. Og det lyder jo frygteligt bøvlet, men det er altså det, der kan lade sig gøre med en brugerflade, der er ret fornuftig. Så jeg synes, at det lyder som fremragende eksempler, og vil egentlig også bare et godt billede på, at vi bliver nødt til, når vi taler om privacy by design, at få gjort det mere præcist. For det er jo en kæmpestor overskrift at have på, hvad det er, løsningen er. Og jeg mangler ord for at komme det nærmere, men de to eksempler der ligger jo under hele den tilgang. Altså, at man kalder på det, at alt er synligt for mig, det er mine data. Når der er nogen, der har behov for dem, så giver jeg lov, i stedet for, at der er nogen, der puljer mine data, i stedet for, så er det nemt for dem. Og det er tilbage til min pointe med, at embedsværket og andre institutioner måske engang imellem godt kunne synes, at det var lidt træls, så derfor satte en blokade i, hvor de kunne, fordi de helst ville gøre, som de altid har gjort. Ikke af ond vilje, men bare fordi, så er de sikre på at opfylde de mål, der er blevet stillet til dem. Jeps. Havde du en bemærkning til det også, Jette? Nej, men så jeg er fuldstændig enig med, hvad I siger omkring, at som individ ønsker man at se, hvilke data, som det offentlige har, og mener også ultimativt være i stand til at rette fejl osv. Og jeg tænker bare på den her samtykkeproblematik, altså at man giver samtykke til, at ens data bliver brugt. Det er da lidt problematisk, når vi nu taler om big data, fordi big data er sådan en afledt forretning. Det er nogle afledte aktiviteter, man laver af nogle data, der egentlig er skabt i en anden kontekst. Og derfor så er det også noget af det, som I skal tage stilling til. Det er, når man nu har givet samtykke, har man så også givet samtykke til, at ens data bliver brugt til en big data-analyse. Det er et spørgsmål. Godt, vi har været vidt omkring, og vi har været meget forbi sikkerhedsspørgsmålet også. Jeg har hæftet mig ved, at der er tre ting, hvor jeg synes, panelet er blevet overordentligt konkret. Nemlig med, at der lige om lidt måske er en IT-minister, der er en samlet datalov, og der er et, det sagde du ja til lige før, Torsten, vi har dig på bånd, og du sagde ja til, at du ville overveje det. Det har jeg aldrig sagt. Hvis det er fakta, så belæg det er fakta. For nu at citere en stor venstremand. Nej, men der har i hvert fald været de her forslag, og der har også været
Der har også været et forslag om at lave et lab, hvor man kan kigge på de her ting. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at spørge båden og Kajen, kunne jeg godt tænke mig at spørge, er det faktisk på tide, at vi får sådan en slags datagrundlov, hvor politikerne for en gang skyld diskutere den her problemstilling på tværs, hvad man skal, hvad må vi egentlig med vores data her? Hvor er det, grænsen skal gå? Skal man konkret som borger give tilsavn i hver situation, eller skal man give et samlet tilsavn, og så har vi alle ens data over i et big data lab bagefter? Men spørgsmålet til jer, skal vi have i Folketinget den der debat om en samlet datalov, så de her ting tager på tværs og til bund? Skal vi se nogle hænder? For ja, kan vi se. Det giver 204 er for, og må jeg se, hvor mange der er imod? En imod. To imod, faktisk. Så når nu... Der er lige vedtaget en persondataforordning, som der rigtig bliver oplyst fra Karin, som jo netop er på europæisk plan den ramme, der bliver sat. Og det er så også det, som justitsministeren har oplyst i en debat, vi havde i Folketinget for ikke særlig lang tid siden, at på baggrund af det og noget af det arbejde, som er lavet i bred enighed, faktisk alle partier i retsudvalget i sidste år, jamen det kommer til at danne grundlag for en håndfast og en samlet tilgang til det her spørgsmål. Så vi er i gang. Jeg er i gang. Så det bliver den danske udmøntning af persondataforordningen, der kommer til at svare på de her ting. Fordi jeg fornemmede måske, at der var trods alt en vis retsstillingsmæssig usikkerhed på trods af persondatalovens. Så det er en uddybning af det. Men jeg kan høre, Thorsten, den tager du med hjem i hvert fald. Et tilsavn til René. Det gør du også, eller hvad? Du spørger til grundloven der? Ja, til det, ja som er grundloven. Som bliver den danske udmøntning. Jeg synes, det minder mig om et eller andet, der står i vores IT-politik, som kommer lige her efter sommerferien, men nu krediterer jeg dig for den i så fald. Jeg synes, det er en god idé, men der er jo allerede ting i gang. Jeg synes bare, det væsentlige er, at vi får den her viden bragt i spil. Og nu nævner jeg ikke ordet IT-ministerium længere, men altså, jeg synes bare, det er pudsigt, at det, jeg kendte fra erhvervslivet, hvor jeg var ude, og så skulle jeg tale alting op i boardroom, op i bestyrelseslokalet, når vi skulle have noget til at ske. En virksomhed skulle til at forstå digitalisering på en anden måde, de skulle til at arbejde mere med digitale services, så var det altså vigtigt at få direktøren med og bestyrelsesmedlemmerne. Og det var der så en opgave i, fordi de forstod det ikke som udgangspunkt, og det var nogle andre steder, de gerne ville starte, så det lå et eller andet sted nede i organisationen og værdikæden. Det er det samme, der sker her. Hvis vi skal have det her på dagsordenen, så skal vi have en helt anden tilgang, det skal prioriteres helt anderledes, end det gør. Og så kan det være en grundlov, eller det kan være en dataforordning. Jeps. Har I som publikum fået svar på jeres dataspørgsmål til det? Jeres big data-spørgsmål snartede vi med i det. Der er ikke flere, der melder sig. Så jeg vil gerne have lov til at sige tusind tak til René Gade, til Thorsten Schack og til Jette Mads. Tak skal I have, og tak til jer, fordi I kommer med. Tak for nu.